Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så laver jeg sådan et lille julegave-haul. Det er ret mørkt udenfor. Men ja, jeg skal lige starte med at finde den første gave. De ligger nemlig bag mig. Så ja, jeg starter med at finde den første gave. Okay, så her har jeg ikke lige gaven lige ved mig. Men en af de allerbedste gaver, det var min Sabrina Carpenter-billet. Ja, sammen med min veninde. Og den her mikrofon, den er forresten ny. Jeg fik den af min mor i normal. Så ja, jeg skal finde næste gave. Okay, så fik jeg sådan en her neglepensel. Sådan til sådan at lave mønstre på en snegl. Og så fik jeg også sådan en her mascara. Den fik jeg også i adventsgave. Okay, næste gave, det er den her, og den har jeg fået af en af mine bedste veninder. Jeg åbnede den lidt før jul, fordi hun også nej, det var meningen, at jeg skulle åbne den før jul. Og så åbnede hun også min gave, så ja. Så fik jeg den her Sabrina Carpenter parfume af julemanden. Og så fik jeg det her armbånd, men det er desværre gået i stykker, og vi skal se, om det kan fikses. Men det ved jeg ikke, om det kan, men det tror jeg ikke, det kan. Men jeg håber, det kan fikses. Så fik jeg sådan et her slimsæt af min lille søster, Lali. Men altså sådan, jeg fik 2 af dem her, og 2 af dem her. Og før, der så jeg glemt at lukke den, så derfor røg der lige ud min seng. Men det er fikset nu. Og så har jeg fået den her, min lille søster. Jeg har læst lidt i den. Men altså sådan, jeg har også lavet en anden video, sådan, hvor jeg sådan filmer lidt på min juleaften. Det er ikke særlig meget, jeg filmer, men der så filmer jeg også en video til nogle af mine venner, som jeg så også viste der. Ja. Og så fik jeg 3 par sko. Og alle sammen var i størrelse 39, men de kan ikke passe. Og jeg kan ikke passe nogen af dem. Så ja. Jeg fik den her julegave. Også af min mormor og morfar. Og så fik jeg det her Planet Nu, sådan at jeg ved. Ja. Og så fik jeg det her Sofie Smurnet. Så fik jeg den her Lego Stitch. Ja. Så fik jeg 500 kroner. Og så fik jeg 300 kroner. Jeg ser bare lige, det ikke er de samme, jeg har fået det. Og så fik jeg et gavekort til normal. Det er min lille søster, men jeg har brugt den. Eller det andet. Så ja. Okay, så fik jeg 2 mere parfumer. Så nu har jeg 4. Og så vandt jeg også en i mandelgave, men den skal jeg bytte, fordi det er 2 de samme. Og jeg skal bytte den her til den blå, fordi det har nemlig den lille af. Okay, så fik jeg se en Planet Muse, tror jeg. Jeg gør lige sådan her. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Og så fik jeg den her. Ja. Og så fik jeg også 2 karrer, tror jeg, men dem kan ikke passe. Så derfor skal de byttes til nogle andre i nogle størrelsesstørre eller sådan noget. Så fik jeg den her, men den er desværre flygtet fra mig. Min Tamagotchi er flygtet. Så nu skal jeg starte helt forfra. Min lille søsters var også flygtet. Og så fik jeg også sådan en her karathue. Så fik jeg også den her perleplade sammen med den der anden Sabrina Carpenter ting. En af mine bedste veninder også. Jeg har mange bedste veninder. Og så fik jeg også det her sæt. Sådan et drømmefangsæt. Jeg fik også sådan et lyssæt, men det har jeg brugt i dag. Der er stadigvæk et lys tilbage. Det kan jeg måske vise i en anden video, hvor jeg måske kan lave det. Så ja. Og så fik jeg den her som det aller sidste. Ja, så det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Hej hej.